Bag mig ligger jernbanestationen i Roskilde, som også er Danmarks ældste jernbanestation. Bygget i 1847 som endestation for Danmarks første jernbane, der gik fra København til Roskilde. Den blev indviet i juni måned, og det var kong Christian den 8., der var den første, der kørte fra København til Roskilde i toget, og dengang tog transporten med tog, den allerførste jernbane, 40 minutter. Det er stort set det samme, som den tager den dag i dag. Det var helt naturligt, at det blev Roskilde, som blev endestationen for den første jernbane i Danmark, fordi Roskilde igennem hele sin historie har været et centralt punkt for samfærdelsen i Danmark. I begyndelsen, selvfølgelig fordi det var landets hovedby, som mange havde behov for enten at komme til eller skulle til, og så mange selvfølgelig også skulle fra til andre steder i landet. I begyndelsen var det af vandvejen, men efterhånden blev det også landvejen, som langsomt blev forbedret, fordi opkørte hjulspor og landvejen var i begyndelsen og frem til de landeveje, vi kender i dag. Meget hurtigt blev transporten også lagt over på heste og vogne, diligencer og postvognen, som sørgede for transporten. Også det system blev Roskilde meget centralt placeret. Vi havde et stort vognmandslag allerede i senmiddelalderen, hvor 25-30 vognmænd sørgede for transporten i Roskilde herfra til destinationer omkring til de andre byer på Sjælland. Og vi havde flere herberger i Roskilde, hvor man kunne skifte hestene. Det var sådan set den tids tankstationer. Man skiftede sin hest i stedet for at fylde benzin på, og så kørte man videre med diligencen videre til næste destination. Så Roskilde har altid haft en central placering i den danske samfærdsel.